Jeg kan sådan noget video, dem vi spiller med Minecraft. Og med Minecraft har vi i hvert fald TNT. Så det er TNT-ting. Prøv at se her. Hvis jeg går herover. Jeg ser, nej, ikke der i hvert fald. Her. Og så ser jeg. Se, hvor mange TNT der er her. Disco TNT. Og så der er Lockeblocks TNT. Ultra TNT. Ja, den der er den største. Nej, måske er den. Vi starter, og vi slutter med... Ja, vi slutter med... Nej. Vi slutter... Vi tager bare den her runde, og det er alle TNT det her. Så vi tager... Nej. Det er flere TNT her. Nå, ja, okay. 3, 2, 1. Jeg tager den der. Jeg tager den der. Ja, bare så bliver jeg kreativ. Så tager jeg den. Nej, så tager jeg den her. Nej, ikke den der, fordi den er til sidste videoen. Så tager vi den der. Så tager vi den der. Så tager vi den der. Så tager vi den der, og så videre. Og så er en creeper TNT. Lyn TNT. Okay, det var det. Så nu er det tid til den første. Når jeg har brug for en lighter. Helt sikkert. Hvor er den lighter? Der. Okay. Så er jeg klar til sprængninger. Lockeblocks TNT. Nej. Er jeg fanget her? Jeg kan godt hoppe ud. Det var en dårlig en. Okay, lad os se den her. Den springer godt nok meget. Det tror jeg. Den dræbte lige for. Ej, hvad? Vent. Nej, der er så gode ting på den der. TNT. Den er virkelig god, den TNT. Okay. Så nu tager vi Potion TNT. Oh my godness. Jeg tror, det er giftig potion. Ja, det er giftig. Det er sgu ikke. Jeg vidste godt, det var giftig potion, det der. Lad os se, derfor en... Jeg ved ikke, hvad det er. Nej. En TNT-bade med en lava. Det er kun den til den her. Springer jo. Lava. Det vidste jeg godt. Ikke. Så er Warden TNT. That's what chicken. Der, ja. Det var ikke mig. Ild TNT. Nej, Blaze TNT, tror jeg. Der, jeg så kommer helt sikkert lave. Eksploderer, ja, der kom ild. Der tager det noget. Jeg skal have væk herfra. Okay. Creeper TNT. Vi har bare se på det. Det sprang det lige selv, jeg vil lige se igen. Springer den? Okay, den springer sådan der. Ja, jeg tror, den springer. Jeg tror, jeg kom til en lighter. Så kommer lyn. Til sidst i videoen, så prøver vi den største TNT. Ja. Og en lyn TNT, jeg havde det. Jeg kan godt lide lyn. Oh my godness. Ej. Den er god til mig med. Må lige se igen. Hvad hvis det er en masse af de her? Jeg tænder ham.
Ej, den er virkelig god til at mine. Se, den laver bare sådan en kæmpe hul. Den er god. Så kommer de næste TNT. Nej, jeg skal lige gøre sådan her. Okay. Kryber TNT væk, og så lyn TNT. Så kommer de andre TNT, og det er vildt nu. Og vi tager også lige en TNT. Jeg har aldrig prøvet det spil. Okay, de næste TNT er... Vi har ikke prøvet den her. Det er rumraket på TNT. Der er 4, 5, jeg ved det ikke. Og så is TNT, ice. Yeah. Og så den sorte hul TNT. Og jeg ved ikke, hvad det der er. Og så, jeg ved ikke heller det der. Og så kommer en, ja. Jeg ved ikke, hvad jeg står der. Og så kommer disco TNT. Har jeg min lighter? Nej, det har jeg ikke. Okay. Jeg klæder mig, jeg kan ikke gøre noget med dig. Okay, vi starter først med rumraket TNT'en. Se. Den flyver der på, så eksploderer den. Den næste. Nu går 4 slags, eller så de her de 5 spring. Ja, det gør de. Jeps, og der er egentlig blevet ramme. Lad os gøre, at den går i stykker. Ej. Hvad var det for noget? Is TNT. Ej. Så blev den der gris fanger. Den er også god til at fange ting. Så kan den ikke komme ud. Haha. Så kan jeg godt fange på den her måde. Og jeg var også fanger der. Ja. Okay, så det næste er en det var min far. Næste er det sorte hul TNT. Nu kommer de sorte hul, let's go this. Hvad var det der? En mini sorte hul. Molly. Okay, jeg kunne se fingre, og den her er gået bedre end... Men den sorte hul er virkelig. Ej. Nå, den er god, den der. Okay, den næste er en giftig TNT, tror jeg. Nå, det er liv TNT. Så får man faktisk liv. Ej, hvor nice. Og så kommer den her virkelig god, tror jeg. Tager mig råd TNT. I will. Den går ikke så mange ting. Nu kommer disco. Yuppie. En god. Prøv at høre, sådan den kommer i luften. En god sang. Ja, den er god. Okay. Jeg har spillet det her før, jeg er bare for en video. Okay, det sorte er væk. Og nu kommer finalen af en kæmpe TNT. Finalen. Nej, hvor fanden. Ja, undskyld, jeg sagde hvad det ord. Det er det kæmpe TNT. Altså den farligste. Ej. Prøv at se, hvor stor den er. Den får. Ej, se der. Den er kæmpe på min hånd. Hvis jeg kan se lige deroppe. Ej. Okay. Sådan der. Er I klar, venner, til at
Udbryde hele jorden. Ja, ikke hele jorden. Der kan ikke springe hele jorden. Det er bare selvfølgelig. Er I klar alle sammen til at den springer? Og den kan springe rigtig stærkt. Men ikke hele jorden i hvert fald. Så der er sådan et tegn, men man ikke skal ligge til, men jeg gør det. 3, 2, 1. Løb for livet! Jeg løber ikke. Den kan springe måske de her mobs. Ej, hvad? Ej, hvad i himlens navn? Er det her græs? Hvad? Ej, kan gå igennem græsset? Det kan åbenbart. Det er forsvandt. Prøv at se her, hvor den kan ødelægge den her lille ting. Og der er så mange ting. Den er virkelig stor. Og i forhold til mig så stor. Okay. Tak fordi den her video. Husk at svare på kanalen. Det er gratis. Og vi ses til en anden video. Ikke en anden video. Men vi ses i en anden video. Hej hej.